Mathias. Jeg vil elevere gamet, jeg kan meget mere. Mit talent har aldrig fejlet noget, lad det eksplodere. Mindset og dedikation, det er det jeg skal levere. Og vold de skal levere, jeg skal have det brød. Min kost består primært af fryssedreng og havregrød. For hvad jeg peger på, den dame er fucking sprød. Sagde jeg er ægte, jeg fra farven, ikke var helt rød. Jeg tog til København for at sprede mit navn. Oppe hele natten svæver jeg en natteravn. Grinden har ingen ende, ved hvor jeg ender henne. Stopper ikke med det, før jeg har de fucking penge. Før jeg har de penge. Yeah, stopper ikke med det, før jeg har de penge. Før jeg har de penge. Yeah, stopper ikke med det, før jeg har de penge. Yeah, jeg har nogle ægte venner, dem som der støtter op. Giver dem alt jeg kan, når jeg rammer toppen. Og til min dame, jeg har været besværlig, I know. Ikke fake ligesom de andre, nej du er ærlig. Ja, de der andre fake bitches tror de er noget særligt. Når de rammer klubben, er de single, det er så mærkeligt. Ja, man skal lede længe for den ægte vare. De kigger på din penge og din Insta-followers. Når han er bare en ven, mig kan du ikke nar. Snapper med 100 dreng, pak dine ting og spar mig. Jeg rapper 100 lines, skriver bare for bar. Quitter ikke før vi rammer New York Times. Jeg tog til København for at sprede mit navn. Oppe hele natten svæver jeg en natteravn. Grinden har ingen ende, ved hvor jeg ender henne. Stopper ikke med det, før jeg har de fucking penge. Før jeg har de penge. Yeah, stopper ikke med det, før jeg har de penge. Før jeg har de penge. Før jeg har de penge. Yeah, stopper ikke med det, før jeg har de penge. Yeah.